alle sammen. I dag der vil jeg gerne tage jer med til Veas Marked, som er et af mine yndlingssteder at tage hen i weekenden. Det er et genbrugsmarked, som ligger under Buen på Frederiksberg, og det jeg elsker ved det, det er, at det har åbent året rundt, så fællesskabet lever hele året og ikke kun om sommeren. Vea skiller sig ud ved at fokusere på bæredygtighed og cirkulær økonomi, og her handler det altså ikke kun om at købe eller sælge tøj, men også om at bytte og dele idéer og lære af hinanden. Det er drevet af kvinder med et meget stort fokus på etisk handel, hvilket jeg også elsker. Hver gang jeg er på Veas Marked, så bliver jeg meget inspireret af, hvordan andre genbruger og forvandler tøj, og det er meget det her læring i praksis, i stedet for at sidde og lære om det i teorien, og det har virkelig givet mig en ny og bedre forståelse for bæredygtig forbrug. Det er virkelig den her energi og de her værdier, som jeg tager med mig videre, også når jeg starter på studie. Det her med at være en del af et fællesskab, hvor vi lærer hinanden, det betyder virkelig meget for mig, og jeg glæder mig rigtig meget til det. Tusind tak, fordi I så med. Hej hej!